Jeg hedder Christian Leth, og jeg har udgivet pladen Fremmed Land. Og lige nu sidder jeg på et fly på vej til eller fra et fremmed land. Altså, nu sidder vi her på vej hjem fra Rom, hvor du har holdt koncert i 10.000 meters højde. Hvordan var det? Jamen, det var sjovt. Sjovere, end jeg havde frygtet. Jeg tænkte, det ville være anderledes, og så var jeg bange for, at det ikke ville virke. Det kan være, at folk ikke gad at høre musik. Det kan være, at de var på vej et eller andet sted hen, og ikke kunne overskue det. Og så ville det være, at man ikke kunne høre noget. Men alle de ting, dem fik vi faktisk lidt overvundet. Så jeg synes faktisk, det var virkelig sjovt. Baggrunden er egentlig, at SAS fik ideen til at lave de her ting, og jeg har et mangeårigt forhold til SAS. Jeg har altid rejst meget, hele min familie har altid rejst meget. Vi kommer vidt omkring, så jeg har altid, jeg synes SAS på en eller anden måde er nogen, jeg gerne vil arbejde med og gerne vil bakke op omkring. Så det virkede som en god idé, da de sagde det. Og det synes jeg også, det har været. Så baggrunden for det er egentlig, at de synes, det her kunne være sjovt, og jeg rigtig gerne vil være med. Er det også lidt et udtryk for, at man som musiker i dag er nødt til at søge lidt andre veje end de traditionelle? Nu tænker jeg på, hvordan musikbranchen har ændret sig igennem årene. At man er nødt til at tænke utraditionelt i dag. Ja, det er måske noget af det. Altså, det tror jeg altid, man har måttet egentlig. Man kan sige, der er jo noget meget gammeldags over at stille sig op med en guitar og synge nogle sange. Der, hvor folk er. Det er måske sådan, det var. Altså, altid. Så på en måde er det noget nyt, fordi jeg har i hvert fald ikke prøvet at synge i et fly før. Men på den anden side er det også meget... det føles meget rigtigt at stå og spille sine sange et eller andet sted. Det er ikke så fremmed. Så ja, det er hele tiden under forandring, tror jeg. Og jeg ved egentlig ikke, hvorfor man ikke har gjort det før. Men jeg har altid set det som, at når man er musiker, så er man jo ud af en tradition at spille med. Og det kan man så vælge at tage alvorligt eller lade være. Ikke? Og det synes jeg er en del af det. At når man får tilbud om at komme og spille, så siger man ja tak. Thanks so much. Tak for det. Fortsat god tur. Have a good flight.